Åh, den fik jeg. Godt. Det var som, der ikke var sket noget med produkter i 30 år eller sådan noget fra 70'erne. Og jeg sad på daværende tidspunkt. Siden 2003, uanset om der har været finanskrise eller ups and downs, eller sådan, så er det faktisk gået rigtig, rigtig fint. Og Anne, du driver virksomheden inde i København City. Ja, det gør jeg. Og bor så herude. Og bor i Dragør. Ja. Ja. Hvordan synes du det er? Altså, hvordan hænger det sammen? Det er fint. Ja. Ja. Altså, jeg plejer jo at spøge med, at Dragør var det tætteste, jeg kunne finde på Jylland i København. Okay, så det er derfor. Ja, altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Der er sådan en meget afslappet stemning herude, som jeg nok bedst kan beskrive med, at der var et af de første år, vi boede her, og vi boede op på Nordstranden, hvor vi har den blå badebro. Og nu er den blå badebro jo blevet en meget, meget fin og smuk bro. Men i gamle dage var den ikke hverken særlig fin eller smuk. Den var meget, meget skæv, og den skulle hives op hvert år og sættes i igen. Ja. Og på et tidspunkt, hvor jeg så går ud, den er lige blevet sat i sammen med en af de ældre beboere, så siger jeg til ham, den er godt nok skæv. Så siger han, at ja, det skal ikke være så lige alt sammen. Nej, okay. Og det synes jeg faktisk er en fin måde at beskrive Dragør på. Ja. Det skal ikke være så lige alt sammen. Det kan godt være, at vi har en standard, men det er også et utroligt rummeligt samfund at bo i. Ja, så er vi klar her hos Dragør Erhverv uden for teltet, hvor vi har fået besøg af Rikke Stolz, som jo er blevet verdenskendt i Dragør med cykelfærgeprojektet. Velkommen til, Rikke. Tusind tak. Jeg har simpelthen glædet mig sådan til, at du skulle komme og fortælle os lidt om, fordi udover at du har cykelfærgeprojektet, så er du jo også iværksætter, og du har flyttet din virksomhed til Dragør for nylig. Hvordan er det at komme hertil med iværksætteri? Jamen altså, jeg kan kun gentage Annes ord. Altså, vi er utrolig heldige. Tænk sig at bo i sådan et smørhul, og så kunne drive virksomhed. Jeg var meget overrasket, da jeg fandt Valsøs lokaler oppe på A.P. Møllers Allé. Jeg troede kun, det var for store selskaber og sådan noget. Tænk sig, så kan man komme der som lille iværksætter og få noget totalt lækre lokaler og adgang til fælles faciliteter. Og når jeg har gæster, både udlændinge og andre, de bliver overrasket. Har I det ude i Dragør? Ja, det har vi. Der er gode forhold. Ja.
Thank you.